Hey hey alle sammen derude, nu er vi stille og roligt. Tænkte jeg, at vi vil gå i gang med at bygge en Demon Hunter op. Så ja, hende I kunne høre nyes, det er damen der sidder ved siden af. Så ja, en Demon Hunter her. Så kører jeg ham op. Så vi skal bare lige gå bare et tilfældigt navn. Demon. Slayer. Sådan der, og nu på på seasonal. Så siger vi create hero, sådan der. Ja, vi sætter der sådan der. Der ser vores Demon Hunter så ud til at starte med. Så vi siger, vi skal lige ind og ændre noget her. Vi skal lige ind og ændre den der over til hard, tak, sådan der. Tak, og så siger vi start game. Så den lige om at lave spillet og sådan noget. Det er også i orden, det skal den også have lov til. Så ja, når vi kommer ind, så bliver jeg lidt roligt på i gang med at bygge mig mod bosserne og sådan noget, ikke? Og ja, har I nogen bidrag til, hvad I godt vil se som næste karakter på et tidspunkt? Jeg ved godt, det er rimelig tidligt, jeg kunne lige startet. Men hvis I heller ikke vil se, at jeg laver den her, så kan jeg godt finde en anden. Og jeg lige kunne høre før, så skal jeg lige ind her. Lige ind i options en gang, og så siger vi sound. Ja, meget for lumen, det vil godt sådan noget. Og jeg vil ikke have musik på, tak. Apply. Sæt, sådan der. Fordi jeg kan, det var ret højt der, og sådan der. Sådan. Ja. Nå, men vi starter selvfølgelig stille og roligt med ligesom at bygge os ned mod at starte hernede den første mission. Vi skal lige have lov til at dræbe alle dem, der var lige der, og så lige det herovre. Så noget svineri gider vi ikke se på det her. Det gider jeg ikke. Så skal vi overtage ham. Ja, hvor er der. Og der kommer der flere. Ja, så er det. Så må vi da også bare lige bede dem om at lægge sig en gang her. Nå, så det vi level, det brokker jeg mig ikke over. Går vi der, så vi der. Nå. Den der har været godt med. Ja. Så. Og så skal vi ind og finde hende der Lea. Kan vide, hvor hun ser ud til. Ej, det ved jeg godt. Jeg har spillet før, jeg har gennemført det flere gange, så. Det var så med en Demon Hunter, nej ikke Demon Hunter, en Witch Doctor. Så jeg har gennemført den med. Jeg har også gennemført nogle andre karakterer og sådan noget, ikke? Men nu kører jeg bare lige på den her, og så putter vi lige dem her ned og beder dem om at gå over, sådan der. Så skal vi lige snakke med hende her. Sådan der, bum. Ja, vi skal lige herind. Nu har jeg set, der var lige en der husker mig på det, sådan der. Kan jeg lige køre. Kan vi lige høre på den? Captain Rumford and the others are losing hope. I tell them not to lose faith, but if help doesn't arrive soon. No. Sådan der. For many years, villagers were too afraid to settle near the ruins of the cursed town Tristram. Ja. But as time went by, Det gider vi ikke høre på. Væk med det. Så bliver jeg træt af den. Kom ned her, sådan der. Bum, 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 bum. Så kommer det op her. Lægger dem her til at sove lige nu. Sådan der. Så vi er der, bum. Og når vi videre, fik vi lige 22 guld. Det brokker mig ikke over. Nå ja, heroppe kan I se, hvilket level jeg er i. Hernede kan I se experiencen, så I kan se nogenlunde hvor langt hen, der er til at stige level og sådan noget. Så, ja. Som I kan se, også herovre, som I kan se, det er missioner. Så, de missioner, der er. Og som det jeg plejer at gøre, som for eksempel her, når jeg kommer et nyt sted hen, det er faktisk at stille og roligt gå igennem og mappet, og så komme ind i stort sådan set alle kroge, stort set. Og langsomt finde ud af, hvorhenne er der mobs, er der monstre, som kan spawne guld, eller i det mindste bare give bare en lille smule XP, ikke? Og det gør så til, man synes jeg, at jeg spiller meget bedre, når jeg gør sådan. Det er ikke alt, der gør sådan. Har jeg sin spillestil, skal huske på. Bum, så steg vi lige der igen. Kom ind hen. Det var ikke der. Det var ikke der, jeg skulle ind. Det var der. Det var den der, og så har vi den der. Ja, så siger vi accept. Super duper. Den der, ja. Accept. Close. Sådan der. Og så skal vi ind henover. Henover, der plejer det enten at være en kiste, eller en, det jeg kalder for en guld. Det er et mob. Altså, sådan her, hvor det er zombie, ikke?
hvor den ene af zombierne, det er, har guld over, så har nogle bestemte egenskaber og spil og sådan noget, de kan smide afsted. Jeg tror, vi finder en senere hen. Men ja, nu er det bare stille og roligt for at tage den her, så fik vi nogle pants. Det er i orden. Ja, de er rimelig gode faktisk. Ja. Det er altid, som tænker på, at vi lige har startet, ikke? Så de er meget gode, så. Nu skal vi bare stille og roligt op her, og så tilbage til her, og sådan der. Så er vi videre og kan udforske lidt mere af det her skønne landskab med monstre, der stille og roligt skal lægges til søvn. Bum. Der er en chest herovre nu. Fik vi lige en masse guld. Fik vi faktisk rimelig meget. Ja, der fik vi også boots, det er orden. Godt, jamen, så går vi videre. Går vi videre her. Ej, der er en her, og nogen her. Det er en del af min bonus, så den tager hun død. Det var hurtigt. Der døde han. Og der er døde den sidste, bum. I hvert fald lige her. Så er dem herovre. Dem gider vi ikke se på. Stop. Jeg er lige lagt til at sove. Nej, vi er herovre. Haha, der er nogle flere mobs herovre. Bum, stille og roligt for lagt dem til at sove. Bum. Har den der væk. Den giver det, okay. Og stille og roligt, bare ligesom få kørt dem her ned, og stille og roligt få kørt ham her op til forhåbentlig et rimelig højt level. Altså jeg håber på, at jeg kan få ham helt op på level 70, jo. Som er max level, før man begynder på det, der hedder Paragon levels. Og ja, Paragon levels, der ved jeg ikke, om der er et på max. Det tror jeg faktisk ikke. Men hovedlevels, det er, hvor man får sådan nogle hovedspils, og som dem hernede, man bruger hernede, får man nogle hoved af dem, ikke? Nogle grundting, som man bruger til det. Og sådan nogle udvidelser, og så Paragon, det er, hvor man går ind og ændrer sine stats, som intelligence og strength og sådan noget, ikke? Som også er meget brugbart senere hen i spillet, vel og mærket. Det er sådan lidt, ja, starten med målet er at få mig op på level 70, max level. Og det kræver selvfølgelig, at der er en del af jer, der godt vil se mig sidde og spille der. Så det håber jeg på kan blive episode 1 af det her spil. Episode 1 af den her karakter i Diablo 3, vel og mærke, som faktisk den der spiller. Jeg ved ikke, om jeg ikke huske, hvad jeg har fået sagt. Men ja, jeg ville have spillet 4'eren, men jeg har ikke lige fået købt Diablo 4 endnu. Den er udkommet til dem, der tænker, ja, den er udkommet, om det er den. Så den er udkommet og det hele. Jeg har bare ikke lige fået givet mig selv den gave endnu, og købt den til mig selv, så. Men det kan jo være, at man får den på et tidspunkt, det ved man aldrig. Så, ja. Og en her sidder siden af mig og smiler, så tror jeg allerede, at hun har en idé. Nå. Så skal vi faktisk bare lige nakke dem her. Ja, jeg fik trykket en forkert tast. Jeg var vant til at spille. Jeg havde vendt mig til at spille. Jeg havde vendt mig til at spille World of Warcraft. Så har jeg tasterne til at lade anderledes. Der har jeg dem til de her 4 hernede, som hedder Q, W, E og R. Dem har jeg som 1 i stedet for på i World of Warcraft. Så skal jeg lige ændre det tilbage til, at det ikke er World of Warcraft, jeg sidder og spiller lige nu. Det er Diablo. Så det skal lige huske på. Så er den der, bum. Det er lidt roligt, flak dem her ned og sove. Det er sådan noget over, det var sidste spillet herinde i Diablo og rent hernede. Der var der faktisk en guld herinde, som jeg snakkede om tidligere, men ja, hun peger på dem med, men nej, de er guld. De er standard, så det jeg så ikke forstår, hvor jeg skal så min, hvor får man så tingene. Og så bruger jeg bare den her som XP. Bum. Ja, så har jeg fået noget her. Ja, jeg har fået den der, det var godt. Super. Bum. Nå. Der var så ikke nogen ting, vi kunne få hernede, udover XP. Så det er også meget godt. Sådan der skal vi her. Bum. Stille og roligt for nakket dem her. Læg lagt dem til at sove. Så stille og roligt bare i gang, og forhåbentlig komme videre på noget tidspunkt. Bum, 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 bum og bum. Stille og roligt for lagt den ned. Sådan der. Har der lige sådan en der. Så
Så er hun død. Det er sådan en, der gør til, at der kommer flere zombier op, hvis I gør med til det. De er faktisk ret klamme. De brækker sig på jorden, og så kommer der en zombie ud af deres bræk. Det synes jeg er fucking klamt. Og har jeg til hver en tid... Nu har vi fået checkpoint. Ja. Men det er til hver en tid synes, at det var... har været klamt. Men, så er der hende der. Det er en guld. Det er en guld, det der. Den har, som sagt, den har faktisk nogle specielle våben, eller nogle specielle egenskaber, den kan. Så ja, man kan stadig høre en nys. Hun sidder lige her ved siden af. Nå da, stille og roligt. Hun skal lige gå ind her. Det kan jeg ikke nå. Nu skal jeg lige have lagt dem her ned og sove. Før jeg kan gøre det. Bare i stedet for at begynde at rette alt muligt. Lige få dem her ned. Få bedt mig om at sove. Sådan der, sådan der, sådan der. Bum, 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 bum. Stille og roligt. Det giver toughness. Den der, ja. Så resten giver faktisk ikke noget, jeg kan bruge. Gå lige ud af den der. Tak. Gå lige her. Jeg ved, der er mange flere ting. Jeg ved, der er mange flere ting heromme, som man kan... Ja. Der kan være mange flere ting, man kan få lov til at nakke. Så enten flere mobs, eller mere guld, eller et eller andet. Kan risikere, at man er heldig, at der er faktisk er det, og så derfor tjekker jeg bare det hele. Så jeg kan få så meget XP og guld fra start af som muligt. Men det lader faktisk ikke til, at der er nogen lige nu. Så. Og vi var der om at kigge, så. Ja. Nu render jeg lige tilbage til hovedbyen, og så lige få afleveret den her sådan der. Bum. Afleverer den lige herover, og så vil jeg faktisk nok sige tak for i dag. Sådan så det er, jeg siger tak for i dag, og tak fordi I gad at se med, og så kan vi tænke, at vi kan tage den mission næste gang, at jeg kommer ind, og vi laver en video til jer. Kan vi tage hende, og den mission, hun giver til os, og så se, om vi kan komme videre derfra. Så jeg vil sige tak for i dag, og vi ses næste gang. The Warrior signing off. See you.